Hos Kodetømmeren har vi i mere end 50 år udført traditionelle håndværksopgaver for både private og erhvervskunder på Djursland og i det meste af Østjylland. Vores kunder sætter stor pris på, at de kan nøjes med én kontaktperson hele projektet igennem. Det lykkes vi med, fordi vi ofte udfører opgaverne i enten hoved- eller totalentreprise med hjælp fra vores dygtige og nøje udvalgte samarbejdspartnere. Vores kompetente byggeledere hjælper kunderne sikkert i mål med deres projekter. Ofte hjælper vi vores kunder lige fra idéfasen med udførsel af tegninger, ansøgning om byggetilladelse, og selvfølgelig holder vores byggeledere godt styr på projektet hele vejen igennem. Vi valgte Kodetømmeren, fordi vi ville have en lokal håndværker herude. Og lige præcis Kode havde fået rigtig god anvendelse og havde flere år i træk vundet den her års håndværker. Vi er specialister i renoveringsopgaver samt til- og ombygninger. Han var rigtig interesseret i projektet, hvilket gjorde os mere trygge i hele den indledende proces. Med eget snedkerværksted og dygtige og kompetente medarbejdere har vi ekspertisen til at løse langt de fleste opgaver. Hos Kodetømmeren skal du ud over høj faglighed forvente at få en ekstraordinær god kundeservice. Det er ikke bare noget, vi siger, det er noget, vores kunder siger. Vi er nemlig stolte af, at vores kundeanmeldelser hele 5 gange har indbragt os titlen som årets tømmerfirma. Jeg vil til enhver tid anbefale Kodetømmeren, både til private og til større byggerier. Hele samarbejdet med Kasper og Kode og deres håndværker har været fantastisk. Uanset om din opgave er stor eller lille, så er vi altid klar til at give dig råd og vejledning samt et uforpligtende tilbud. Vi glæder os til at høre fra dig, enten via kontaktformularen på vores hjemmeside eller på 75 53 75 53.